Det er tidligt søndag morgen på Vesterbro i det indre København. Jonas og Søren fra knallertbanden Teufelskerle skal ud på en meget speciel knallerttur. De to motorbøller starter oftest en knallerttur med en morgenbajer og en dobbelt vodka whisky. I dag er de pinligt ædru, men det spolerer ikke optimismen. Vi skal ud og køre knallertrace. Vi har en mission, og det koster. Det er op klokken 5 om morgenen, og så er det kraftstamme bare op på maskinen. Og uden noget i maven, så bare flugs derudad. Djævlekarlene forlader det hippe Vesterbro og sætter kursen mod forstaden Hvidovre på den københavnske Vesteregn. Her ligger veteranknallertklubben Stemplets Klubhus. Ved klubhuset opstår der hurtigt en livlig knallertdiskussion. Stemplets medlemmer sværger til de små knallerter, der i form og hastighed minder om cykler. Djævlekarlene kører derimod på hurtige, motorcykellignende maskiner. En ting er de dog fælles om. Lidenskab. Jeg elsker den duft af afbrændt togtakbenzin, når den kilder næsebordet. Det er fantastisk. Inden man tager afsted, skal man finde ud af, hvor løbet skal gå hen, og ikke mindst, hvad det skal hedde. Kastrup går sammen. Nej, der har vi sgu været ude derude, og det kongelige bibliotek. Nej, så jeg hende, hov, kongelige stalle og karater. Så var den der, kongeløbet. Turens endelige mål er altså de kongelige stalle ved Christiansborg. Men før det bliver tid til at se på hestekøretøjer, skal offentligheden først have lov til at se på bandens egne køretøjer. Første stop er Rådhuspladsen, og mens præsident Lasse holder hof for de begejstrede forbipasserende, suger præsident Jonas erfaring til sig. Vi er nye på scenen, på knallertscenen, og på den måde så er det fantastisk at møde alle de her erfarne hænder, der ligesom kan afsløre mange af de her mysterier, som vi går og spekulerer over med hensyn til knallert. Nu er turen så nået helt ud til lange linje. Jeg kan godt lide lidt acceleration engang imellem. Og mens Søren underholder de andre menige medlemmer, er det blevet tid til en præsidentsnak om forskelle og ligheder mellem de to klubber. Jeg tror, vi er mere velbevandret på den forkerte side af, hvad der måske nogle gange bliver anset for gode varer her. Altså, vi drikker nogle øller, når vi har træf og ligger og kører rundt, oftest på lukkede områder. Så jeg synes, det her er en dejlig super måde at opleve knallet. Jeg ved ikke, hvor forskellen ligger udover aldersmæssigt, og så en smart hat. Det er rigtig nok. Nu er det blevet tid til et sprøjt kultur. Kongeløben har sat kursen mod dets endelige mål, de kongelige stalle. Nu er vi jo nået til det kulturelle indslag på turen, og jeg synes, det er rigtig, rigtig smukt og spændende. Jeg synes, det har været en herlig tur, og jeg håber, I kan komme med ud og køre en anden gang også. Så er turen ved at være slut. Djævlekarlene skal tilbage til Vesterbro. Og stempelgutterne skal tilbage til Hvidovre. I klubhuset skal der være styr på formaliteterne. Sådan. Så er det ikke skulle komme på plads. Og på Vesterbro skal der gøres status. Stemplet har taget hånd om og sikret en arv, veteranknallerne, som vi sætter enormt meget pris på. Og vi er ungdomsafdelingen, de naturlige efterfølgere til stemplet. Og det vil vi forfølge i deres fine klub.